Turbo? Nå, første forsøg. Det er en god idé. Den ene siger 1, 2, 3, og den anden siger klar. Ja, kom så! Godt kæmpet. Benet smutter, jeg smutter ud af scenen, simpelthen. Smutter ud af scenen. Kongspassen! Holder på den, der er nede af. Jo jo. Ja. Så bakker vi over til den anden side. Nå, kan vi se vores skumbølge? Kan du se den nu? Ui, den er lige til højre der. Det er vores bagvand der. Skal længere ud, længere ud. Ja, der. Kører vi. Ej, det er for de seje, mand. Sådan. Det var med i orden, det der. Vi går under broen.
Ja, ja. Der redde vores tænker os, altså, det gjorde vi. Der er kæft for sejt, altså. Prøv om vi kan plade den derovre. Ja, over på den anden side. Jeg kan lige se den lidt ud her. Lidt vand i båden her. Godt med nogle sække. Og den blev godt nok holdt lidt nede i bunden der. Hvordan er det skyllet bare ind over, eller hvad? Kammerat! Tillykke med det, unge! Det ser helt fint ud. Nej, det går ikke. Det er godt lærling, jeg er gået. Så fik vi også i filmet. Det går mere.